sygehus i 5 år under akut medicinsk modtagelse i Sønderborg. Og så trængte jeg til, at der skulle ske noget nyt, og ville også gerne have en arbejdsplads, der var lidt tættere om mit hjem. Så var der en ledig stilling i hjemmesygepleje, og så tænkte jeg, at det skulle jeg prøve. Og det har jeg i hvert fald ikke fortrudt et øjeblik. Vi møder ind om morgenen kl. 7 og tjekker vores kalender og læse opgaver fra hjemmepleje, læse korrespondancer fra sygehus og fra egen læge. Omkring kl. 8 plejer vi så at køre ud og klare de opgaver, vi måtte have. Jamen, de opgaver, vi kan have ude, det er for eksempel medicindosering, det er sårpleje, det kan vi støtte til psykisk syge eller udsat borgere. Det er at pleje alvorligt syge og de døende, og også at tage hånd om deres pårørende selvfølgelig. Så det er et bredt udvalg af opgaver, vi har. På en eller anden måde, når man er i hjemmesygeplejen, der ser vi lidt mere det hele menneske. Tit på afdelinger, der kommer de jo ind med specialer, hvor de sådan, altså, hvor det er lidt mere rettet på ét sted. Men her, der kan vi virkelig tage hånd om det hele menneske, også i de ikke akutte forløb, altså hvor vi måske bare kommer til medicindosering, og der kan man jo fange rigtig mange ting, som kan være en rigtig god hjælp, når det så er, de skal diverse steder hen. Så vi på en eller anden måde synes, at vi fungerer som patienternes advokater. Og det kan jeg jo rigtig godt lide, fordi så bliver de taget hånd om. Også dem, som er demente, eller dem, som er psykisk syge. Eller, altså, vi kan virkelig være deres stemme i det her forløb. Det kan jeg godt lide. Altså, mange af borgere har vi jo lange forløb ved, så man er jo også at knytte nogle tæt bånd med dem og få nogle rigtig gode relationer. Og det er jo det, der gør det så spændende, men også det, der så kan blive lidt hårdt eller lidt udfordring gang imellem, når man fedt knytter sådan nogle tæt bånd til dem. Det er sådan min fornemmelse, at der stadigvæk er rigtig mange fordomme om det at være hjemmesygeplejerske. Så det ville jeg egentlig også gerne sådan have be- eller afkræftet, om det var rigtigt. Og en af de fordomme med Hai blandt andet, det var, at det var virkelig et kælejob, og at der var rigtig meget medicindosering. Men der er så meget andet i det også. Det kan godt være, at man måske tænker som hjemmesygeplejerske, der er man meget alene, og man kører meget selv, og det kan måske godt være lidt angstprovokerende for nogen, men på den anden side, det synes jeg, at den her selvstændighed, som man kan få lov til at vise, den vokser man helt vildt meget i, og du vil aldrig nogensinde være alene, fordi du vil altid have dine kollegaer, de er ikke længere end et telefonopkald væk, og du vil også altid have, hvis du står i en aftenvagt eller en nattevagt, jamen altså, vagtlægen kan man også altid konferere med, og egenlæge kan man også konferere med. Så ja, jeg synes jo, at det er en skidegod arbejdsplads, fordi der er plads til faglig udvikling og personlig udvikling. Jamen, hvis man overvejer at blive hjemmesygeplejerske, så skal man gribe chance og søge en stilling. Jeg er i hvert fald utrolig glad for at blive hjemmesygeplejerske. Det er et virkelig fedt og alsidigt job. Så ja, tag og gør det og bliv min nye kollega.